Okay, nu vil jeg lige vise, hvordan man nemt kan skifte en knækket rem i sådan en Top Rider Magic. Nu er det godt nok den knækkede, der sidder ude, men det er sådan set lige meget. Princippet er, at man binder de her to, den gamle og den nye rem, sammen. Sådan at når man trækker den ene rem ud, så følger den anden rem med. Det gør jeg lige med et stykke ganske almindelig halmsnor. Og så vender vi lige tilbage, når jeg har gjort det. Sådan. Så er de to spænder bundet sammen. Så kommer det ned i varmt sæbevand, og det er sådan, jeg kan have mine hænder i det, men ellers så kan man lige supplere lidt med noget kogende vand. Og så ligger det lige der og bliver blødt i 5 minutter. Okay, den her boot, den har nu ligget nede i det her sæbevand, ganske almindelig vaskepulver. Og så tager jeg noget håndsæbe, mine fingre de er helt glatte i hvert fald, og putter derind, hvor den skal trækkes igennem. Og så putter jeg lige lidt ned i de der huller til kanalerne. Sådan, og så går jeg ud til sådan en skruesving, jeg har herude. Og så tager jeg min boot og lige spænder fast. Man kan sikkert godt gøre det med fingrene. Jeg har bare ikke så mange fingerkræfter, men så tager man lige den her. Og så rykker man hen så. Sådan. Vupti. Det var det. Og så klipper man bare den af, og så er den der.